Peters reformation begyndte i Tyskland, men hans tanker bredte sig hurtigt til andre lande. Danmark blev det første land, der tilsluttede sig reformationen i oktober 1536. Allerede i 1520'erne blev der knyttet en særlig forbindelse mellem Wittenberg og det danske kongehus. Kong Christian den anden bad sin morbror, kurfyrst Frederik den Vise af Sachsen, om at sende en teolog som kongelig kapellan til København. Desuden var mange danske studerende allerede dengang immatrikuleret ved Universitetet i Wittenberg, hvor de undervistes af Martin Luther, Philip Melanchthon og de øvrige reformatorer. Også det danske undervisningssystem har reformationen som en af sine forudsætninger. Luther lagde vægt på uddannelsen. I skriftet til rådsherrene fra 1524 appellerede han til byernes styre om at oprette kristelige skoler i alle tyske byer. Desuden angreb han folks materielle indstilling og ligegyldighed over for dannelse og uddannelse, og han opstillede et nyt evangelisk dannelsesideal for undervisningen i skolerne og på universiteterne. Han ville skabe et undervisningssystem, der tjente evangeliet. Martin Luthers tanker fik afgørende betydning for det danske skolevæsen, og sammen med den langt senere NFS Grundtvig, kan det danske undervisningssystem, som vi kender det i dag, føre sine rødder tilbage til reformationen. Deres Majestæt, kære minister, kære borgmester, kære formand for præsidiet, kære gæster, medarbejdere og studerende, hjertelig velkommen til Matchpoint Seminar 2017, Danmarks største folkeoplysende konference om reformationens betydning for det danske samfund. I år markerer vi, at det er 500 år siden Martin Luther slog de berømte 95 teser op på porten til Slotskirken i Wittenberg. En begivenhed, der blev startskuddet til, hvad der senere viste sig at være et sammenbrud af den eksisterende orden med vidtrækkende følger. Det er det, vi kalder disruption.